Et holdingselskab er et selskab, der ejer anparter eller aktier i et andet selskab. Driftsselskabet, hvorfra driften af den egentlige virksomhed foregår. Det er altså i driftsselskabet, at medarbejderne er ansat og varerne sælges. Tag for eksempel Anders Jensen. Han har udviklet et computerprogram, og han ønsker at starte selvstændig virksomhed for at afprøve sin forretningsidé. Han opretter derfor et holdingselskab og skal i den forbindelse lave et indskud af minimum 80.000 kroner. Holdingselskabet kalder han Jensens Holding ApS. Holdingselskabet bruger herefter de samme 80.000 kroner til at stifte et driftsselskab, Web ApS, som er det selskab, der skal drive virksomheden med computerprogrammet. Det er altså Web ApS, der ejer computerprogrammet og sælger licenser til det. Der lejer kontorlokaler og køber computere og andre driftsaktiver. Ansætter Anders Jensen som direktør og ansætter andre medarbejdere eller konsulenter. Der er 4 store fordele for Anders Jensen ved at eje anparterne i Web ApS indirekte via Jensens Holding ApS. Når Web ApS får et overskud, kan selskabet efter at have betalt selskabsskat betale udbytte til Jensens Holding ApS, der ikke skal betale udbytteskat. Hvis Anders Jensen i stedet havde ejet Web ApS direkte uden noget holdingselskab, og han således havde modtaget udbyttet personligt, ville han være blevet beskattet af det modtagende udbytte. Med andre ord fungerer holdingselskabet som en slags pengetank eller pensionsopsparing, hvor der først sker beskatning, når holdingselskabet beslutter at udlodde udbytte til Anders Jensen personligt. Jensens Holding ApS kan anvende de opsparede udbytter til at investere i andre aktiver, for eksempel andre virksomheder. Skulle Anders Jensen få et tilbud fra en større virksomhed, der gerne vil købe Web ApS for 10 millioner kroner, bliver Jensens Holding ApS ikke beskattet af de 10 millioner kroner, det modtager. Havde Anders Jensen i stedet ejet anparterne i Web ApS personligt, ville han være blevet beskattet af hele sin avance på 9,92 millioner kroner. Hvis Web ApS går konkurs, mister Jensens Holding ApS ikke de beløb, der er udbetalt som udbytte fra Web ApS, og som i årenes løb er opsparet i Jensens Holding ApS. Web ApS kan altså ikke kræve løbende udbytter tilbagebetalt, selvom det går konkurs. Hvis Anders Jensen får en medejer i Web ApS, og begge ejer deres anparter i Web ApS via hver sit holdingselskab, er der endnu en fordel. Hvis medejeren gerne vil have udbyttet betalt fra sit holdingselskab og ud i sin privatøkonomi, mens Anders Jensen gerne vil bevare midlerne i sit holdingselskab, kan medejeren udlodde udbytte fra sit holdingselskab uafhængigt af Anders Jensen og uden at Anders Jensen bliver beskattet. Anders Jensen skal blot lade sine midler blive i Jensens Holding ApS. Derved bliver kun medejeren beskattet, nemlig af det udbytte, som han udbetaler fra sit holdingselskab til sig selv. Anders Jensen og hans medejere kan således trække penge ud til deres privatforbrug helt uafhængigt af hinanden. Anders Jensen og hans medejere bør indgå en ejeraftale med hinanden, hvor de aftaler, hvordan de skal drive og eje Web ApS i fællesskab, og hvilke rettigheder og forpligtelser de har i selskabet. Både når det går godt, og hvis det går mindre godt med virksomheden og med deres samarbejde.